Og da jeg fandt dig, der så jeg rå, utæmmet kraft. Ja, ja, og derudover noget fuldstændig specielt. Et eller andet uforklarligt gemmer sig inden i mig. Det er som om, det altid har været der. Nu er det vågnet. Jeg skal aldrig have en datter igen. Din møgfisse. Hjelm. En fucking rumhjelm. Slusker mig busker. Må dræbe terroristen! Nej. Skal dø! Fuck. Denne jul. Vi knipper Pernille så hårdt i røven. Det her kommer ikke til at fungere. Pull in. Din skæbne. Men jeg har jo bare brug for din krop. Sut mit store lyssværd. Fuck, det er dumt.